Aha. Det er fedt, der kun er en side. Men vi starter med forret. Den tager 5-7 minutter, og så er der en mellemret på 25 minutter og en dessert på 4. Så hovedretten er 18-20. Okay, så forretten, der skal jeg egentlig ikke rigtig gøre noget anden ret, synes jeg. Jeg tænker, det var en god idé at vaske hænder først. Læg en klat havtornspuré på den ene side af tallerkenen og træk den med en spiseske over mod den anden side. Og så skal jeg fordele salater og agurker rundt omkring på tallerkenen. Ej, hvad? Det er mit tv-køkken, de gør det med hænderne, der er rene. Det er selvfølgelig en. Ja. Brug en teske til at fordele dressingen rundt omkring på tallerkenen. Det tror jeg så godt, jeg ville kunne servere det her. Prøvesmager vi lige inden der kommer gæster. Det smager vildt godt. Det smager vildt godt, undskyld. Den er vildt frisk. Ja, fordi jeg kan godt lide det delt op, sådan her, ikke? At man siger forret, og så kommer mellemret, en kæmpe stor hovedret, en dessert og så en kransekage til midnat. Mellemret. Så skal jeg have fat i kyllingen. Den skal i ovnen. De skal bare ind sådan her. Så. Og der sætter jeg lige en timer på 20 minutter. Så. Godt. Så er den kommet ud. De ser fine ud. Tag den ud og del den på midten. Og så læser jeg det som om, at man skal komme sovsen på tallerkenen og lægge kyllingen ovenpå. Det prøver vi. Ja. Det ser ganske godt ud. Jamen, den er virkelig også god. Hovedretten. Forvarm ovn til 175. Vi skal bruge den her. Alt skal i ovnen. Det er meget smart, at det hele bare skal have 15 minutter, og at man ikke skal tage noget ud sådan på forskellige tidspunkter. Det kan jeg personligt godt lide. Så skal vi lune sovsen. Nu skal I se, der er en, hvad står der her? Selleri. Det kan vi jo godt starte stille og roligt. Det skal bare lunes. Det sker hver gang. Mit lod i livet. Jeg synes faktisk, det er nemmere, end jeg havde gået og frygtet. Jeg ved ikke, hvad jeg har frygtet, men det var bare sådan... Det eneste reference, jeg havde, var de der måltidskasser og sådan noget. Jeg var sådan, at jeg skulle stå og hakke en hel masse og... Det flår godt. Dem kan man faktisk godt røre ved. Efter 15 minutter i ovnen kan du starte anretten med en klat selleripuré på siden på en side af tallerkenen. Okay.
Det er mit bedste bud. Det er virkelig perfekt, det her kød. Du kan nærmest hive det fra hinanden. Perfekt. Dessert og kransekage. Fordel vaniljesaucen på tallerkenen. Det er den her. På chokoladebaren påføres 3 små tryk med solbærgelé. Bum. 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 Drys med crumble. Så. Men altså. Det smager virkelig godt. Det er sådan i lag jo. Man ødelægger den ret hurtigt. Nu er det ikke så pænt mere. Det er jo super nemt det her. Fordi det der, det er jo ikke noget, man gider at bruge rigtig lang tid på selv. Jamen, det er jo også der, hvor man så nåede med en gang længe, og man sidder og spiser og hygger sig og sådan noget. Så skal det sætte bare komme hurtigt. Bum, det er perfekt. Og så vil jeg være klar til kransekagen. Der står bare en fri opgave. Så var det klar til at blive serveret. Det var virkelig også nemt. Der var overraskelse ind i. Jeg har lige set, der var sådan lidt gætter på nougat.